Velkommen til denne her meget spændende samtale, forventer jeg, mellem med to mennesker, som ved rigtig meget om henholdsvis dansk og svensk grundskole, folkeskole, og som jeg også har en fornemmelse af, har fulgt lidt med i nabolandets strabasser. Grundskolen, jeg tror, de fleste vil sige, at det er måske den allervigtigste institution, vi har i de nordiske lande. Og derfor er det også vigtigt, at vi hele tiden diskuterer, hvad skal formålet være, hvordan implementerer vi det formål, som vi er enige om skal være, osv. Og det er det, vi skal samles om her de næste par timer. Vi er ikke flere, end at jeg faktisk lige vil starte med at bede folk helt kort præsentere sig. Og lad os starte med dig, Anne Greve. Bare et halvt minut. Ja, tusen takk. Jeg heter Anne Greve. Jeg er professor i barnehagepedagogikk ved barnehagelærerutdanningen i Oslo. Jeg håper at jeg snakker tydelig og langsomt nok til at dere forstår min norsk. Hvorfor er jeg med på dette? Jeg kommer på konferansen i mars, og jeg er litt nysgjerrig på hva dette er. Så jeg bare møter nå med åpent sinn og gleder meg til å lytte og sikkert lære mye. Takk. Tusind tak. Det lyder godt, Anne. Pondus, en kort præsentation. Ja, Pontus Bäckström heter jag och är samhällspolitisk chef på Sveriges lärare, som numera är det fackförbund för lärare i Sverige. Vi har nu vandrat samma väg som bland annat Norge och Finland har gjort. Jag är ju själv lärare i botten och jag är också forskare vid Högskolan i Jönköping i Sverige, där jag forskar i pedagogik. Tak. Anders Bondo, som vi har lært dig at kende som, men det hedder jo også Christensen. Ja, men jeg er også lærer, og jeg blev uddannet lærer tilbage i 1982. Og var i øvrigt lige sammen med mine tidligere kollegaer på Nydomskolen til et pensionisttræf i går, så dem prøver jeg stadigvæk at holde kontakt med. Så jeg har været sådan meget tæt på hele den udvikling, som både det danske, men hele det nordiske skolesystem, ikke mindst det danske og svenske, har været igennem, hvor vores traditionelle uddannelseskultur jo er kommet under voldsomt pres, og det har jeg været meget optaget af. Vi har lært det på den hårde måde i Danmark med lockout og lovindgreb og mange andre frygtelige ting. Og det jeg er meget optaget af i dag, det er, at vi bliver nødt til at lære historien. Ellers risikerer vi at begå nøjagtigt de samme fejl igen. Og det nytter ikke noget, vi sagde, det var ikke så godt det, der skete for 10 år siden, hvis vi ikke dykker ned og så siger, hvorfor skete det, og hvordan undgår vi, det sker igen. Så det er jeg meget optaget af lige nu. Det lyder rigtig godt. Jeg glæder mig til at høre mere om det lige om lidt. Lene Rakel Andersen. Helt kort. Jeg hedder Lene Rakel Andersen, og var en af dem, der startede organisationen Nordic Bildung, hvor vi nu har taget initiativ til både et globalt Bildung Network, et European Bildung Network, og så også nu et Nordic Bildung Network. Og det har jeg gjort i høj grad, fordi jeg har skrevet en bog, der hedder The Nordic Secret, der handler om vores folkeoplysning og pædagogiske tradition i Norden. Og faktisk så er det her med at være en organisation, der hedder Nordic Bildung, det har jeg fået det har folk grinet meget af, fordi Nordic på engelsk og Bildung på tysk, hvad skal det nu betyde? Men det som faktisk har vist sig, jo mere vi er gået ud i verden med den her fortælling om nordiske folkeoplysning og skole osv., så er folk begyndt at tro, når de taler til os på engelsk, at det vi kalder folkeoplysning i Norden, det kalder de nok nordiske bildning i Norden. Så de tror simpelthen, at Nordic Bildung, det er det, vi kalder folkeoplysning. Og det er det jo ikke. Så jeg har tænkt mig, hvad skal Nordic Bildung så betyde? Jo, det skal simpelthen betyde vores nordiske tradition for dannelse og nordiske tradition for pædagogik, som vi i høj grad har fra folkeoplysning og folkehøjskolen. Og jo mere jeg møder folk i resten af verden, og vi taler undervisning og skole, desto mere går det op for mig, hvor fuldstændig enestående vores skolesystem er, fordi vi tager udgangspunkt i eleverne.
Så det er baggrunden, og det er mig. Mm. Og velkommen til, vil jeg så også sige, fordi jeg er rigtig glad for jer. Ja. Og helt kort, jeg hedder Kim Hjerrild og er med i bestyrelsen i Nordic Bildung, er fuldstændig på samme side som Lene i optagetheden og fascinationen, kan man også godt sige, af vores folkeoplysningstradition. Jeg har blandt andet en fortid som generalsekretær i Folkehøjskolernes Forening, og når man er inde i den skoleverden, så er det jo helt trivielt og selvfølgeligt, det vi skal snakke om her, men lige så snart man træder uden for matriklen, så finder man ud af, at hvor lidt det forstås, også i Danmark, og måske især af vores politikere. Det kan du vende tilbage til, Anders. Der er i hvert fald et eller andet her, som jeg er meget enig i det, du siger, at vi er nødt til at gå tilbage og forstå, hvad det var for nogle fejlslutninger, og hvad det var for nogle børn, vi smed ud med badevandet, da New Public Management osv. skyllede ind over de nordiske riger og lande. Jeg deler lige min skærm igen, bare for lige at vise kort programmet her. Og Thomas Anker, hvis du i mellemtiden kan høre, så må du også gerne præsentere dig, men ellers så fortsætter jeg bare lige her. Vi starter med 2 oplæg, og jeg har lige taget et par punkter fra henholdsvis Anders og Pontus' disposition. Jeg synes, det er nogle rimelig interessante, kradsbørstige overskrifter, så det glæder mig til virkelig at høre. Og så laver vi simpelthen en plenum-runde med først spørgsmål og kommentarer, og så en pause, og så tager vi en diskussion ud fra et par temaer, som jeg kan bringe et forslag, men I er også velkommen til undervejs selv at skærpe, hvad det er for nogle temaer og spørgsmål, der er interessant at drøfte den sidste del af mødet. Lige inden at jeg slipper kræfterne løs, og det er dig, Anders, og det er Pontus, så er det interessant at genbesøge formålsparagrafferne, og jeg er ikke helt sikker på, at det er helt på samme måde i svensk grundskole, men i hvert fald i dansk folkeskoledebat, der er formålsparagraffen sådan den hellige gral. Det, som vi altid vender tilbage til, og som kun sådan virkelig med små skridt ad gangen opdateres, fornyes. Men der er rigtig meget, kan man sige, grundlæggende dannelsestænkning stadigvæk i den danske formålsparagraf. Man kan så diskutere, hvordan implementeringen og forståelsen og fortolkningen har været de sidste 20-30 år. Det vender vi jo tilbage til. Men jeg har highlightet nogle af nøgleordene her, og der er nogle lidt sjove forskelle mellem dansk og svensk syfte, som jeg ikke vil gå nærmere ind i. Men det er for eksempel interessant, at vi i den eksisterende formålsparagraf faktisk taler om menneskets samspil med naturen. Det gør man ikke i den svenske. I den svenske syfte, dejligt svensk ord, som jo egentlig også er et gammelt dansk ord, der tales til gengæld om de menneskelige rettigheder, som måske indikerer en svensk universalisme, som er en af de ting, der måske er lidt forskellige fra den danske og den svenske tradition. Men kan man sige, sådan overordnet set, så er de 2 formålsparagraffer, der i den grad stadigvæk trækker spor til den her grundlæggende dannelsetænkning, hvor det enkelte menneske, det gælder om at myndiggøre og udvikle det enkelte menneske ud fra vedkommendes forudsætninger. Men det er jo, kan man sige, lovparagraffer og formål, intentioner, men der er jo sket rigtig meget siden 90'erne, som en direkte konsekvens af den globalisering og den neoliberale tænkning, som har domineret også i Norden. Og hvad det var præcis, der skete fra midten af 90'erne frem efter, og med PISA-chokket i 2007, tror jeg det var, som ligesom en af milepælene, det skal vi dykke nærmere ned i. Jeg har også et indtryk af, at Danmark og Sverige valgte lidt forskellige tilgange til denne her tilpasning af grundskolen til at blive mere målstyret og mere resultatstyret. Det skal vi også dykke ned i, de her forskelle. Og så skal vi selvfølgelig også snakke om, jamen, hvor er vi i dag, og hvordan kommer vi måske videre, og kunne det være interessant at komme videre sammen. Med disse ord vil jeg give ordet til dig, Anders, og hvis du har nogle slides, så siger du bare til. Det tænker jeg nok, du ikke har. Vi kan også rigtig godt lide det talte ord, også selvom det foregår på en skærm. Ordet er dit. Jamen tak for det. En spændende udfordring, og tak for jeres arbejde i øvrigt. Jeg er lidt spændt på, hvad der kommer ud af de her 2 timer.
Jeg vil gerne sige, at jeg synes, det er fantastisk at få lov til at sidde og diskutere skole, pædagogik, dannelse. Noget af det bedste, jeg har været med til som formand i Danmarks Lærerforening, det var i de år, hvor vi formulerede lærernes øh, bud på et folkeskoleideal. Rigtig spændende diskussioner, hvor vi sad og vendte hver eneste ord, og hvad ligger der i det, og havde store medlemsdebatter, og det tog os 3 år at få det formuleret, og det var en fantastisk proces. Når det så er sagt, så har jeg også haft den oplevelse, at i det forløb, jeg vil snakke om her, der er der en del teoretikere, der har siddet oppe i deres elfenbentårn og siddet og diskuteret, og i Danmark i hvert fald i en vis omfang også skændtes om nogle ting omkring, hvordan forstår vi specifikke ord, når vi snakker dannelse og sådan noget. Og det skal jeg ikke undlade at gøre opmærksom på, at det har frustreret mig, for mens man sad og tog de her meget teoretiske diskussioner, så brændte folkeskolen ned om benene eller om hovederne på os, og der var ikke nogen, der rigtig gjorde anskrig ud over lærerne selv. Men det er bestemt ikke, fordi jeg ikke synes, at det er vigtigt at tage de diskussioner, også de mere højdragende. Men det er ikke det, jeg vil i dag. Der vil jeg prøve at sætte lidt ord på det forløb, vi har været igennem i den danske folkeskole, og hvad det har betydet, og hvad årsagerne er. Jeg har jo lige afleveret en lille bog til forlæggeren, hvor jeg prøver at beskrive lidt af det samme. Vi har jo et helt ufatteligt godt udgangspunkt. Vi har en tradition, der bygger på store tænkere som Grundtvig, Kold, Løgstrup, Hal Koch og mange andre, som har været ligesom det fundament, som folkeskolen og uddannelsessystemet har stået på. Og derfor tror jeg også, at vi på en eller anden måde har haft den opfattelse, at det var så indgroet del af den danske folkesjæl, at det kunne der aldrig nogensinde laves om på. En af de, der har blandet sig rigtig meget i uddannelsesdebatten i Danmark, det er jo vores politiker Marianne Jelved, som var formand for Radikale Venstre i rigtig mange år, og som i øvrigt selv er lærer og så videre. Og jeg husker tydeligt, at Marianne en gang i 2014-2015, da det pludselig gik op for hende, hvor var folkeskolen kommet hen, så siger hun, jamen det har vi da aldrig besluttet. Og det tror jeg lidt er, fordi en meget stor del af dem, der tænkte skole, de havde det ligesom om, at det lå så dybt, at det kunne der ikke laves om. Men det skal jeg da lige præcis love for, at kunne. Nu viste du, Kim, lige før den aktuelle formålsparagraf, og den er sådan set interessant, fordi hvis man studerer den nærmere, så er der sådan bestemte ting, folkeskolen skal i stykke 1. Og jeg kan så fortælle jer, at det er hver af forligspartierne, de fik lige hver deres sætning koblet ind. For eksempel det med videre uddannelse, det er Socialdemokratiet, det med kendskab til dansk historie, det er Dansk Folkeparti osv. Men det interessante var faktisk, at vi ændrede formålsparagrafen i 2006, uden det overhovedet var til diskussion. Der kom bare pludselig en melding ud om, at nu er formålsparagrafen ændret. Og formålsparagrafen er ufattelig vigtig, fordi en skole er med til at definere det samfund, vi gerne vil have. Og derfor har vi også tradition for, at når formålsparagrafen enkelte gange er blevet ændret, så er det sket efter en meget grundig diskussion. Det skete ikke her, fordi det var sådan et politisk forlig. Men jeg vil gerne vende tilbage til den formålsparagraf, der gik forud for den, du viste, Kim. Og det er den fra 1993. Og den vil jeg lige læse højt for jer. Der står der, at folkeskolens opgave er i samarbejde med forældrene at fremme elevernes tilegnelse af kundskaber, færdigheder, arbejdsmetoder, udtryksformer, der medvirker til den enkelte elevs alsidige personlige udvikling. Jeg mener i virkeligheden, at den formålsparagraf rammer den danske dannelsestradition rigtig godt ind. Det handler om, at man skal lære noget. Det handler i høj grad om faglighed. Det handler om kundskaber, færdigheder, arbejdsmetoder osv. Men det interessante er, det er den sætning, der kommer efterfølgende, der lyder, der medvirker til den enkelte elevs personlige udvikling.
Vi skal altså oplyse. Vi skal gennem vores undervisning bidrage til, at lærerne, eller hvor eleverne lærer noget, så de får forudsætninger for at blive kloge på livet. Det er den helt grundlæggende tradition, som vi har bygget vores uddannelsessystem på. Et vigtigt element i det har jo været lærernes metodefrihed. At der ikke var forskrifter for, hvordan man skulle undervise. At eleverne de mødte forskellige lærere, forskellige personligheder, som de kunne spejle sig i, og hver især bidrage til, at eleven kunne blive et klogere menneske. Som du gjorde opmærksom på, Kim, så er den formålsparagraf jo ikke afgørende ændret. Men alligevel så er folkeskolen afgørende ændret. Fordi parallelt med, at vi har fastholdt den her formålsparagraf, så kom der så et helt andet dagsorden, eller man kan også sige et helt andet dannelsesideal. Og det formulerede professor Ove Kaj Petersen i sin bog Konkurrencestaten i kapitel 6. Ove Kaj Petersen siger selv, at det er det vigtigste kapitel overhovedet i den bog. Og det er jo der, hvor han skriver, at folkeskolens opgave er at sikre de nødvendige soldater til konkurrencestaten. Det skriver han direkte i bogen, og Ove Kaj Petersen har fuldstændig ret. Altså, det var det, der blev dagsordenen, og det var i virkeligheden det, vi indrettede vores skole efter, på trods af, at vi havde en helt anden formålsparagraf. Du nævnte selv styringsbegrebet der, Kim, med New Public Management. Det kom jo til alle OECD-landene som en bølge i slutningen af 80'erne. Det var et effektiviserings- og styringsregime, og jeg vil gerne understrege, at jeg har ikke spor imod, at vi bruger ressourcerne effektivt. Det synes jeg det er det eneste rigtige. Men det her styringsregime, det byggede jo på det, som man populært i Danmark kalder mål- og rammestyring. Det betyder, at man skulle have nogle mål, som man kunne kontrollere, om de blev opfyldt, og så fik man nogle rammer, og så styrede man efter, når man målte eller når man ikke målte. Og hele den her tankegang betyder det på skolen, at man pludselig begynder at få nogle meget mere målbare mål. Fordi ellers så kan man simpelthen ikke gennemføre mål- og rammestyring. Det betyder også, at når skolelederen får til opgave at sikre, at rammerne bliver overholdt, budgetterne bliver overholdt, målene bliver opnået, så får vi en helt anden definition af det at være skoleleder. Hvor skolelederen tidligere var et pædagogisk fyrtårn, en ildsjæl, som med begejstring forsøgte at i samarbejde med sine lærere at udvikle skolen, så blev skolelederens opgave i langt højere grad det at administrere det her nye system. Man brugte direkte udtrykket, at skoleinspektøren er kommunalbestyrelsens forlængede arm. Jeg vil sige, at jeg ville meget nødig begrænses til at være en kommunalbestyrelses forlængede arm, men det var faktisk en helt gængs omtale af skolelederne i Danmark på det her tidspunkt. Det betyder selvfølgelig også, at lærerrollen blev ændret fra at man som lærerkollegie, lærerprofession på den enkelte skole i et tæt samarbejde med skolelederen iværksatte udviklingsprojekter, prøvede ting af, blev klogere i fællesskab. Så skete der det, at i stedet for de udviklingsarbejder, så fik man en række nye koncepter, som blev lagt ned over skolen. Det var visible learning, det var læringsstile, de kom som en haglby hen over skolen, og tit og ofte skete der det, at man ikke havde nået at implementere den ene modelune, før den næste modelune afløste. Vi har et meget konkret eksempel, hvor TV2 kørte et stort programserie med en skole, der hed Gauerslund Skole, hvor det var læringsstile, der var det store dyr i åbenbaringen, og i løbet af ganske få år, så løftede eleverne sig helt kolossalt på den her skole, med det resultat, at alle skulle gå i gang med læringsstile. Og inden man i Aarhus Kommune havde haft den sidste lærer på kursus i læringsstile, så havde man lukket projektet på Gauerslund Skole. Noget, der bare ved til det her, noget, der understøttede det, det var, at lederne behøvede ikke længere at have forstand på det at drive skole. Der var faktisk en lang
trend på, at man skulle have skoleledere, som var administratorer, og ikke nogen, der havde forstand på skole. Og endnu værre var det på skoleforvaltningerne, altså på det kommunale niveau, hvor man gik fra at have skoledirektører til at have børne- og kulturchefer, og en meget stor del af dem har aldrig nogensinde sat sit ben som underviser i den danske folkeskole. Hele den her måde, det gjorde, at lærerprofessionen kom under voldsomt pres. Rent indholdsmæssigt skete der det, at noget af det første, det var, at vi begyndte at få kanon i de forskellige fag, altså nogle ting, som man fra Christiansborg, fra centralt hold, siger, det her, det skal der undervises i. Noget af det første, det var i dansk, og jeg var selv blevet formand i Danmarks Lærerforening på det tidspunkt, og jeg advarede stærkt imod, at vi fik sådan en kanon. Jeg synes, det kunne være spændende, hvis dem, der sad i sådan et udvalg, kom med deres input til, hvad synes de var vigtigt, at der blev undervist i. Og så kunne lærerne bruge det som afsæt til, at man på skolen diskuterede, hvad vil vi i vores undervisning her på skolen. Og jeg husker tydeligt, at formanden for grundskolerådet, det var en præst i øvrigt, hun er heller ikke meget forstand på skole, men hun skal have en stor artikel i Berlingske Tidende, hvor hun skrev, at nu svigter lærernes formand lærerne. Fordi det er da meget nemmere, hvis lærerne får at vide, hvad de skal undervise i. Og der måtte jeg jo så fortælle, at vi var en mærkelig fagforening, fordi vi var sådan set ikke sat i verden for at gøre det nemt for lærerne. Fordi det at være lærer, det vil aldrig nogensinde være nemt. Det er et komplekst job, men vores opgave var at understøtte lærerne i at kunne løfte den komplekse opgave. Så kom der nationale test, så kom der elevplaner, og der kom kvalitetsrapporter. Og alle de her styringsinstrumenter, som blev lagt ned over skolen, havde en langt større konsekvens for skolen end formålsparagrafen. Fordi det er enormt disciplinerende. Når skolelederen får at vide, at du skal levere resultaterne, så giver det afsmittende virkning ned på den enkelte lærer, som skal sørge for at levere de resultater, som skolelederen skal kunne melde ind til sin kommunalbestyrelse. Så det var enormt disciplinerende. Et forsøg på at prøve at komme med et modsvar til det var jo blandt andet vores arbejde med at lave et bud på et folkeskoleideal. Vi gjorde jo også det igennem hele forløbet, at vi gjorde det til en leveregel, at hvis vi kritiserede noget, så skulle vi komme med et konstruktivt alternativ. Vi udarbejdede faktisk et styringssystem til den danske folkeskole, frikøbte nogle eksperter, som brugte lang tid på at lave et alternativt styringssystem. Vi kom med et alternativ til de nationale test, hvor vi gik ind og sagde, hvis politikerne har brug for at vide, hvad er det faglige niveau i folkeskolen, hvordan kan vi så levere det, uden at bruge det her testsystem, som indsnævrer undervisningen, og som jo i virkeligheden lægger et enormt stort pres på de stakkels elever, der går i skolen. Det er helt fundamentalt ødelæggende i den danske folkeskole i forhold til den dannelses- og uddannelsestradition, vi har bygget på. Det oplevede vi efter 2013, hvor vi fik et begreb, der hed læringsmålstyret undervisning. Læringsmålstyret undervisning består i, at der blev formuleret, jeg tror det var over 4.500 rimelig præcise mål for den danske folkeskole, og så skulle man ud for hver eneste gang, man underviste efter et mål, så skulle man hakke af, om eleven havde nået det her mål. Undervisningsministeriet, de gjorde en stor indsats for at prøve at rulle den her form for tankegang ud og ansætte en række læringskonsulenter. Og jeg har sådan en oplevelse med en lærer, der kom hen til mig og siger, at han havde været på sådan et kursus, og kursuslederen, som i øvrigt ikke selv var lærer, havde gennemgået det her læringsmålstyret undervisning, og så havde hun sagt, hvis man nu har et læringsmål i dansk, og man kan nøjes med at læse et enkelt afsnit for at lære det, så er der ingen grund til at læse hele kapitlet, eller for den sags skyld læse hele romanen. Altså, vi kan jo alle sammen sige, at det er jo fuldstændig rablende vanvittigt, men det er altså blevet sagt i ramme alvor. Man skulle effektivisere, og derfor så skulle man bruge tiden effektivt, og hvis man kunne lære den ene lille ting der, så var der ingen grund til at læse en hel bog. Den bagvedliggende tankegang, det var jo ren økonomi.
Øh, Hele folkeskolereformen, den bygger på en økonomiaftale mellem Finansministeriet og KL, som i øvrigt blev hemmeligholdt til 3 måneder efter, at folkeskolereformen var vedtaget i Folketinget. Men tankegangen er, at hvis man nu har de her meget præcise mål, så kunne man få nogle rigtig dygtige lærere til at lave nogle undervisningsforløb, og de undervisningsforløb, når lærerne så gennemførte dem ud i klasselokalet, så lærte eleverne det, de skulle, og så kunne man hakke af, at nu var målet opfyldt. Og derfor behøver lærerne jo heller ikke forberedelsestid, for de kunne jo bare hente de der færdige undervisningsforløb med. Så en del af det var jo også, at lærerne kom til at undervise 3 timer mere om ugen, fordi det kunne man sagtens gøre med den her nye tankegang. En anden konsekvens var, at man splittede lærerarbejdet op, så læreren var den, der underviste, og så skulle man ligesom have nogle andre til at tage sig af trivsel og de sociale relationer i klassen. Og enhver, der har stået i en undervisningssituation, ved, at det er uadskilleligt. Altså hvis vi som lærer ikke formår at favne den enkelte elev, rumme den enkelte elev i vores undervisning, så lærer de ingenting. Og det at tro, at man kan udlicitere det til pædagogiske assistenter eller pædagoger, eller hvad ved jeg, det var en forfærdelig misforståelse, og jeg mener virkelig, at det er en af grundene til, at den trivselskrise, vi har i den danske folkeskole i dag. Anders, Det, der er yderst interessant, Ja. det, der er yderst interessant, er jeg går over tiden, eller hvad? Ja, det er du, men det gør ikke noget, men jeg har lyst til at lige sætte en lille cæsur, fordi jeg synes, du topper ligesom hele argumentationen med det her med læringsmålstyring og med ligesom, kan man sådan sige, indskrænkning af lærerrollen, specialisering af den osv. Og det synes jeg egentlig er en meget passende sted at invitere Pontus ind i samtalen. Og så vender vi jo tilbage til de andre ting. Men jeg vil godt tillade mig lige her at klappe i mine små hænder for en meget, meget klar fremlæggelse af det, som jeg tror, vi alle sammen har været vidner til er sket med den danske skole. Du har været tættere på end de fleste, og dine ord, synes jeg, klinger rent og tungt. Så tak for det, Anders. Jeg glæder mig til den fortsatte snak her, men jeg synes, vi skal have åbnet for den svenske case, som, jeg tør næsten ikke sige det, om muligt, eller måske i hvert fald også har sine dramatiske momenter. Værsgo, Pontus. Ordet er dit. Ja, tack så mycket. Och tack så mycket, Anders. Jag hade skrivit en hel sida innan om saker jag hade tänkt att säga. Och nu när Anders har talat så har jag skrivit en sida till om saker jag borde tala om. Så jag ska också försöka rymmas i tiden. Och sen vill jag också tacka Anders för en sak till. Och det är att jag deltar ofta i såna här nordiska sammanhang. Och då måste man alltid som representant för Sverige tala om att vi alltid har gjort saker värst och att det alltid är sämst i Sverige. Men nu lyfter ändå Anders vissa saker som är sämre i Danmark. Så då blir man ju lite glad ändå. Ja, men ja, alltså Anders, du lyfter ju många saker här som är väldigt lika mellan Sverige och Danmark och övriga nordiska länder också. Och du lyfter flera saker som har en gemensam beröringspunkt med det jag hade tänkt lyfta. Och precis som du, Kim, visade här så finns ju också många likheter både i tradition och vad vi fortfarande har i syftesparagrafer för grundskolan och så. Jag ska komma åter till detta med mål- och resultatstyrning också, för det är en ganska bärande del i det jag tänkte säga. Men det som är intressant tänker jag är att ingresstexterna, eller inledningstexterna som jag såg för inbjudan till det här samtalet, de handlade ganska mycket om, de kretsade en del runt PISA-chock från år 2000 och så. Och det där är intressant för oss, för PISA-chockerna för oss efter millennieskiftet skulle jag säga beror i väldigt stor utsträckning på saker vi gjorde tidigare, naturligtvis. Det vill säga under 90-talet. Och det har att göra med flera av de saker som Anders då också är inne på, med förändringar i hur vi styr skolan och vad vi gör.
För svenskt vidkommande, och det är ganska lika för er också, men för svenskt vidkommande, om vi går tillbaka till 1990-talet, då vet ni att vi i Sverige talar om att vi genomför vår kommunalisering, det vill säga där kommunerna övertar finansieringsansvar och där vi förändrar också själva styrmodellerna. Pengar i påse, som Anders också är inne på. En sak som är väldigt viktig att komma ihåg i det här, apropå Anders lyfter då, det är ju att vår skola i Sverige, och jag vet att det också är så för er, har ju alltid varit målstyrd. Alltså går vi tillbaka och tittar i undervisningsplanerna för svensk folkskola från 1919, alltså alldeles efter första världskriget, och så läser man den. Den är fullständigt nedlusad med mål. Det finns jättemånga mål. Så att förändringen för oss på 90-talet är ju inte alls att vi inför målstyrning. Vi har alltid haft målstyrning. Sen kanske vi inte har haft 4200 mål som Anders beskriver här. Men vi har alltid haft en målstyrd skola. Den stora förändringen är ju resultatstyrningen. Och för svenskt vidkommande på 90-talet, vi talar ofta om kommunaliseringen. Det rätta att tala om i en svensk kontext, det är ju egentligen avreglering. Det vill säga, vi avreglerar i princip, vi tar bort i princip all form av regelstyrning vi hade. Vi tog bort alla regler för vem som får vara lärare. Alla behörighetsreglerna försvann. Vi tog bort reglerna för vem som får vara rektor. Vi tog bort reglerna runt läromedel, runt skolbyggnader. Vi tog bort reglerna runt klassstorlekar, undervisningsskyldighet. Vi var i princip på väg att ta bort timplanerna helt och hållet. I gymnasieskolan försvann timplanerna direkt. Sen införde vi försöksverksamhet med att också ta bort timplanen helt i grundskolan. Ja, jag kan fortsätta. Den här listan är väldigt lång, men vi avreglerade i princip allt. Så att regelstyrningen helt och hållet upphörde, och så gjorde vi samma modell som Anders beskriver här, att kommunerna fick i uppdrag att nå målen, och så fick de en påse pengar från staten för att staten inte längre gav riktade statsbidrag. Det som är intressant i det här sammanhanget är att vi gör ju också vår läroplansreform här 1994. Det är egentligen, alltså Sverige har ju egentligen inte gjort någon riktig läroplansreform sedan dess. Vi har haft förändringar, men vi är fortfarande inom samma läroplansteoretiska ramverk. Så att de som har kommit efter är egentligen bara revideringar i det ramverket. Så den statliga utredningen som leder fram till läroplanen 1994, den är väldigt intressant att studera då ur det här perspektivet. Och det som är intressant, apropå också vad då Anders säger, är att i den här statliga utredningen, den heter faktiskt, apropå er titel här nu också, Kim, hela det betänkandet heter Skola för bildning. Och det är ju intressant i sammanhanget. Det man gör här som är intressant är att alltså grundskolan i alla de nordiska länderna, det är ju egentligen vår grundläggande medborgarutbildning. Och det syns ju i de här syftesparagraferna ni visar. Det de gör då i den här utredningen i Sverige, det är att man kopplar samman då den här typen av synen på att det här är medborgarutbildning. Sätter man det samman i ett resonemang tillsammans med skolplikten, där man säger att skolplikten är ett ingrepp i elevernas och vårdnadshavarnas fri- och rättigheter. Och då för man ett resonemang som leder fram till att målen vi har för grundskoleutbildningen och målen för de 16 olika ämnena, att alla elever har rätten att nå de målen, det är ett samhällskontrakt egentligen. Och man till och med går så långt som man nästan säger att eleverna ska nå de målen, det är det moraliska rättfärdigandet för skolplikten. Det vill säga, i det hypotetiska samhällskontraktet så ställer vårdnadshavarna upp på skolplikten på grund av att det allmänna garanterar
att eleverna ska nå målen i alla de här ämnena. Och det här är jätteintressant. För att precis som också Anders beskriver här så har ju vi då ett regelverk runt stödundervisning och annat som ska göra att eleverna når de här målen. Så egentligen borde det i svensk skola inte existera elever som inte når målen. Så långt har också själva rättighetslagstiftningen gått i en typ av liberal tankegång runt liksom individens rätt i skolan. Men så här är det ju inte, utan här krockar ju verkligheten. Skola är ju trots allt en typ av kollektiv verksamhet som går i kollision här med individuella intressen. Men det här är väldigt intressant ändå. Det som är då, vi har ju också då stora problem med måluppfyllelsen på många olika sätt i Sverige. Olika elevgrupper når också olika mål. Där kan vi prata hur länge som helst om. Men det som är intressant här är att det har ju skett då försämringar över tid. Och många av de här reformerna då vi gjorde på 90-talet, det var under en flagg och under en idé om att nu frigör vi lärarnas autonomi, vi minskar regelstyrningen, vi tar bort de här reglerna, vi ökar flexibiliteten och för att vi ska frigöra lärarprofessionen och frigöra liksom de positiva krafterna i detta. Det som är intressant då när man tittar på vår läroplan från 1994, och nu har det ju skett vissa förändringar därefter, men det man egentligen gör här också att vi tar ju egentligen bort all form av stoff. Vi nämner ju knappt längre innehåll i ämnena, utan det är en väldigt fokus på elevernas färdigheter och att de ska utveckla en förståelse och att de ska utveckla sina förmågor till olika saker. Och det där är ju också då, enligt vissa, det finns ju olika perspektiv i detta naturligtvis. Men många menar ju då att det här skapar ett annat fokus på bildning och att det ska skapa ett fokus på att dana de framtida samhällsmedborgare vi behöver på något vis. De fria och kreativa och tänkande människorna. Det som råder i debatten i Sverige nu runt detta som jag tycker är väldigt intressant ur ett bildningsperspektiv, det är att vi har ju också haft ett starkt fokus på då att i detta också att vi ska lära eleverna att bli kritiskt tänkande och så vidare. Men just nu så pågår ju en reaktion på detta och en motdebatt där man har kommit till att ja, men du kan lära en apa att vara källkritisk. Det är väldigt lätt att lära någon att säga vad, vem, varför, hur och i vilket syfte. Men däremot, det som kännetecknar sann källkritik, det är väl egentligen att man har en uppfattning i sig själv om att det du säger nu, det är nog inte sant. Det stämmer inte. Skulle jag säga till er att ja, andra världskriget det började 1933 och det slutade 1947. Då skulle ni tänka så här att aha, ja, vi brukar säga att det är 1939 till 45. Men vad är det han far efter här? Ja, han kanske tänker någonting på Hitlers maktövertagande och han kanske avslutar det med Nürnbergprocesserna. Det är möjligt. Så den grundläggande kritiken vi har egentligen, det som alltid sporrar impulsen av källkritik, det är en uppfattning om att sakförhållandena är andra. Och det här är ju, tycker jag, väldigt intressant i en svensk kontext. För att vi har liksom tappat detta över tid. Och på samma sätt som jag säger med den minskade regelstyrningen, vi har ju trott att det spelar inte så stor roll att lärarna behöver inte ha så djupa ämneskunskaper. Vi behöver inte ha så noggranna behörighetskrav på lärarna. Vi behöver inte ha en sån välutbyggd fortbildning för lärare. Vi behöver inte ha rektorer som har någon särskild utbildning. Och jag tror det är det vi straffas för här nu också. Att vi har i någon mening gått vilse i detta. Och nu pågår en debatt i Sverige om hur vi på olika sätt kan återupprätta detta. Och i det här uppstår ju en väldigt intressant paradox. För att
paradoxen är då att den här typen av avreglering som vissa har argumenterat för att den skulle vara en nödvändig förutsättning för frigörelsen av bildningssträvandena. Paradoxen tycks nästan vara att den ganska hårda regelstyrningen vi hade tidigare, den var nästan snarare ett nödvändigt villkor och en platta och ett fundament varpå vi sedan byggde en skola som ändå i någon mening bidrog till mer kunskap och ett högre typ av bildning bland eleverna. Ja, men jag tror jag stannar där. Jag kanske har tagit min tid nu. Jag sa ja, precis, du räckte precis upp handen, Kim. Perfekt timing, Pontus. Og jeg tænker, at vi lige måske kunne bruge en lille runde med nogle spørgsmål, hvis der er ting, nogle af jer tilstedeværende godt kunne tænke jer at spørge ind til sådan rent forståelsesmæssigt måske. For jeg synes, der er en masse temaer, der trænger sig på, og jeg har egentlig lyst til at starte diskussionen nogenlunde der, hvor du sluttede den, Pontus, uden altså at ignorere, at der er rigtig mange andre perspektiver, men det der med lærerrollen og professionen, som jeg jo også ved er noget, som ligger Anders utrolig nært, og som du også var inde over, Anders, det her med professionen, hvordan skal vi forstå den, og det her med, at det at undervise at være lærer, i parentes bemærket, min kone er gymnasielærer, så jeg har den største respekt for undervisning. Altså det er måske på mange måder et dårligt forstået og et måske også kraftigt undervurderet yrke. Men det her med lærerprofessionen, det kunne jeg måske godt tænke mig, at vi vender tilbage til som det første tema. Men inden da, hvis der er nogen, der har spørgsmål til de to oplæg lige nu og her. Godt at se dig, Thomas. Du er gymnasielærer og praktiker selv. Ja, jeg har nu ikke lige noget, jeg sådan vil spørge ind til nu. Nu er jeg jo Bornholmer, så det svenske er jo flydende hos mig. Men jeg glæder mig da til samtale og diskussion. Men jeg har ikke noget sådan lige nu og her. Men det er rigtigt, jeg er gymnasielærer i idræt og psykologi i Brøndby til daglig. Og min kone er folkeskolelærer i Herlev. Ja. Men så lad mig starte med dig, Anders, og lærerprofessionen. Altså, du er lidt inde på det, men den forsvarskamp, man kan sige, at Danmarks Lærerforening, ikke mindst takket være din formandstid, har ligesom været i. Altså, hvor er vi henne i dag, og hvordan opfatter du den front, altså forståelsen for lærererhvervet, og hvordan man måske bedst muligt rammesætter lærernes dagligdag? Er det noget, politikerne er begyndt at forstå nu, eller er der langt igen? Jamen, jeg tror, man skal forstå, at det, der er sket i Danmark, altså hele det der grundlæggende dannelses udgangspunkt, som jeg startede med at beskrive, altså afviklingen af det er jo ikke en bevidst politisk handling. Det er sket, men politikerne er ikke klar over det. Og på samme måde kan man sige, at den afmontering af lærerprofessionen er heller ikke sådan, fordi der har siddet en ond Bertel Haarder eller en eller anden og sagt, at de der lærere, de skal miste indflydelse. Men det hænger, man skal bare forstå den der sammenhæng, fordi hele den der New Public Management med den effektive ressourcestyring, så var det virkelig besværligt, at der sad et lærerråd, som skolelederen skulle snakke med en gang om måneden, og blive konfronteret. Hvad betyder de besparelser, du laver? Og ligesådan var det for kommunalbestyrelsen. Der var en skolekommission, hvor fælleslærerrådet var repræsenteret videre, og det var simpelthen bremsende for den effektivisering, der skulle være. Og derfor er den afprofessionalisering en del af hele den styringskæde. Der var en helt bevidst strategi på at prøve at få lederne koblet ud af professionen. Og der findes ikke en profession, hvis lederne ikke er en del af professionen. Altså, så er man i et helt andet forhold til hinanden. Hvis vi skal tale om en rigtig profession, så har vi det der fælles professionsansvar, ledere og lærere, for at sikre, at vi laver den bedst mulige skole. Og det skal man ikke tage fejl af. Det var helt bevidst, man fra dem, der stod bag det her, prøvede at afmontere de ting. Og der tror jeg, at når du så spørger ind til, hvor er status nu, jamen vi mangler, at politikerne forstår, at det er det, der skete.
De ved det simpelthen ikke. Øh, Den her, nu fortalte jeg, at det her det var en aftale mellem KL og hvad hedder det, Finansministeriet. Det er en aftale, der lå helt tilbage til 11, som er baggrund for reformen, der sker i 13. Der var ingen politikere på Christiansborg, udover en håndfuld, der var klar over, at det var det, der var udgangspunktet. Og derfor tror jeg, at hvis man for alvor skal have genskabt respekten for lærerprofessionen, og det kunne lige så godt være andre professioner i det danske samfund, så har vi en kæmpe opgave i at få politikerne til at forstå, hvad var det egentlig, der skete. Altså, jeg har sådan en sød lille historie med, at da det hele var ved at brage sammen i starten af 2013, så skulle vi ud og holde et foredrag netop omkring dannelse, og så tænkte jeg, at jeg ville bruge Christian Kolds citat. Han havde sådan hen over hans skole, der stod der, træd varsomt, til her bliver mennesker til. Og så googlede jeg det, og frem kom der den mest fantastiske hjemmeside, som fuldstændig beskrev det skolesyn og lærersyn, som ligger dybt i mit hjerte. Det var Troels Ravn, som var ordfører for Socialdemokraterne, og havde været med til at acceptere hele det her forløb. Og så skriver jeg til Troels, kære Troels, hvordan kan du dog lægge navn til det, der foregår lige nu? Vi to er jo fuldstændig enige om det, der står inde på hjemmesiden. Dagen efter så var hjemmesiden slettet. Det er jo den nemmeste måde at gøre det på. Og der er bestemt nye vinde, og der er lavet noget af det her sammen om skolen. Det var, hvad hedder hun, Rosenkrantz-Theil, der tog det initiativ i forlængelse af, at vi fik sluttet fred med KL og lavet nye aftaler og sådan noget. Men min oplevelse er, at den der grundlæggende forståelse for, hvad var det egentlig, der skete, og hvorfor var det en katastrofe at afmontere lærerprofessionen på den måde, man gjorde, den mangler altså stadigvæk. Tak for det, Anders. Anne? Ja, jeg er jo den eneste fra Norge. Og jeg er ikke grunnskolelærer, men jeg er barnehagelærer. Men jeg er med i Utdanningsforbundet, som er det norske Sveriges lærere. Og vi har faktisk vært på studiebesøk til Stockholm og møtt Sveriges lærere, så det er interessant for meg å høre også Pontus fortelle. Men det som slår meg, er at dette her er veldig parallelt. Dere kunne ha snakket om norske skolen. Det er jeg helt sikker på. Så det er jo en bølge som går over hele kanskje vestlige verden, ikke vet jeg, eller det kommer kanskje mye fra USA. Deprofesjonalisering av lærerrollen er et kjempeproblem. Mål, effektstyring og alle disse resultatstyring, kanskje et bedre ord. Alle disse tingene er gjenkjennbart. Vi i Utdanningsforbundet, som jeg jo er aktivt med i Oslo, i fylkeslaget i Oslo, så er det store diskusjoner med hva er lærerrollen. Det er ca. 20% av lærere i norsk skole har ikke utdanning. Ikke sant? Og politikerne er ikke veldig bekymret for det. Det er en veldig svak søkning til lærerutdanningene. Vi får ikke studenter til barnehage- eller grunnskolelærere. Så nå begynner lærerutdanningene å måtte si opp folk, lærere på lærerutdanningene, fordi det er for få studenter. Altså det er en veldig stor krise som jeg kjenner igjen i de andre nordiske landene, eller i hvert fall de skandinaviske som vi er her nå. Så jeg er veldig glad for dette nettverket, og at jeg har blitt invitert med i det, fordi jeg tror det er veldig viktig at vi samarbeider nå. Vi har de samme utfordringene, absolutt. Så jeg lytter videre. Tusen takk. Tak for det, Anne. Pontus, et svensk perspektiv på det her med professionen, fordi det er jo måske det ene punkt, som du også selv understregede meget kraftigt, det ene punkt, hvor dansk og svensk erfaring trods alt er ret forskellig, at I lavede den her afregulering, som vi i nogen sammenhæng taler om i Danmark i dag, som en vigtig del af løsningen fremover. Men altså et spørgsmål til dig om profession og afregulering. Hvad skete der i Sverige?
Ja, men jag räckte också upp handen här direkt efter att Anne hade pratat här, för jag tänkte just säga det att vi har ju ett samarbete mellan de nordiska fackförbunden som heter NLS, Nordiska lärarorganisationers samverkan. Det vet ju Anders väldigt väl. Och jag tänkte bara säga det att en ny sak som NLS gör, att vi har börjat göra gemensamma rapporter. Där alla förbunden går samman och samarbetar. Och den första rapporten, Anne, handlar om just lärarbrist och förekomsten av icke-behöriga lärare, helt enkelt, obehöriga lärare. Så att, och vi har precis släppt en till rapport som handlar om skolväsendets finansiering. Och det är samma sak där, vad mycket lika det är för oss. Men jag tänkte då, liksom det som, ja, apropå din fråga Kim. Det är ju precis som flera av er har sagt här innan, och det är samma sak i Sverige, att vi har ett problem i Sverige med en avsaknad av respekt för formella meriter. Och det är nog en sak som jag tror är dels faktiskt också en generell samhällstrend. Jag vet inte hur det ser ut för er, men om ni tänker att ni skulle läsa en platsannons, alltså ett utannonserat jobb i Norge, Danmark eller Sverige. Möjligen, det kan ju bero på vad det är för typ av tjänst och person de söker här. Kanske att de ställer något krav på att du ska ha läst på högskola, och det kanske står att du har en universitetsexamen. Men vad är det som står sen? Då står det att du ska vara flexibel, du ska vara lösningsorienterad, du ska kunna samarbeta, du ska vara rapp och kvick i fötterna, du ska lösa problem. Det är väldigt lite tal om formella meriter, utan det är någonting annat här man söker. Och det här är någonting som vi syns jättetydligt i svensk skola. Ända från 1990-talet då avskaffar vi ju alla de här reglerna. När vi kliver in i 1995 i Sverige, då har vi över 2000 gymnasielärare i landet som är disputerade, alltså som är doktor i sitt ämne. Nu har vi nästan 0. De är utraderade. För att det är ingen som bryr sig om att du har ännu djupare kunskaper i ämnet. Det finns ingen arbetsgivare som bryr sig om det. Och på samma sätt, vi gjorde ju om vår lärarutbildning 1999. Då avskaffade vi alla typer av speciella examina. Alltså att du var gymnasielärare eller att du var grundskollärare. Vi tog bort allt. Och så gjorde vi en gemensam lärarexamen som var samma för alla. För att det spelar inte så stor roll vilket ämne du kan eller om du är specialinriktad mot förskola eller så. För att alla kan ersätta varandra. Det är mycket mer flexibelt om man kan göra på det sättet. Så att lärarutbildningen i Sverige följde ju samma typ av utveckling, att vi avskaffar all form av specialisering. Nu har vi ju successivt börjat bygga tillbaka detta och börja återreglera många av de här sakerna. Men vi har ju fortfarande ett jättestort problem med den här grundläggande respekten för formella meriter. Precis som i Norge har vi en väldigt stor andel lärare då som saknar lärarexamen. Och det som är intressant att säga, ni vet ju att i Sverige, vi har ju gått längst i termer av friskolor och konkurrensutsättning. Det som är jätteviktigt att säga här är att jag tycker att i den svenska debatten så talar vi ofta om friskolesystemet och vad det har gjort. Med rätta, det är en riktig fråga att prata om. Men det man missar här, det är lite grann kontexten. För det svenska fröet till friskolereformen, det planterades i en jordmån, i en mylla, som var den avreglerade skolan. Så vad det svenska friskolesystemet blev, det kan du inte förstå om du inte förstår i vilken jordmån det planterades. Och här har vi en skillnad ändå. Alltså vi är väldigt lika.
Men Norge, Danmark och Finland, ni sprang inte lika långt i avregleringen som vi gjorde. Och det är också delvis har det varit en broms för hur saker och ting har utvecklats i era länder än vad det har gjort i Sverige. Sen är det otroligt lika många saker, men det har ändå varit en liten motståndskraft i era system på ett sätt där, skulle jag ändå vilja säga. Anders, du Åtminstone vil i gerne lige... Norge och Finland kanske. Ja, tak Pontus. Ja. Anders vil gerne lige kommentere. Jamen, det er fordi, jeg kan helt bekræfte det, Pontus siger med værdien af det nordiske samarbejde. Jeg tror, jeg i de 18 år, jeg var formand i Danmarks Lærerforening, jeg missede et møde i NLS, ellers deltog jeg i dem alle sammen. Fordi det er, vi har den der grundlæggende fælles tradition, vi har forskelligheder, og det er utrolig værdifuldt at kunne spejle de udfordringer, vi står med det, der sker i de andre lande. Så det kan jeg kun bekræfte. Og så synes jeg også, det du siger, Pontus, det er også det, jeg hele tiden vender tilbage til. Man skal forstå, hvorfor tingene sker. Altså, det er så fundamentalt. Altså, hvis vi nu tager den danske reform, som alle politikere på nær Bjarne Corydon og nogle ganske få mennesker i Danmark, så siger alle, det var en fejl. Vi har brugt et enormt milliardbeløb på en fejlslagen reform. Det er hver 5. lærer i den danske skole er ikke læreruddannet i dag. Der er mistrivsel i et omfang, som vi aldrig har set. Det er nogle helt ekstreme omkostninger, det har haft. Det er en hel generation af elever, der har fået en dårligere skolegang. Men der er ikke en, der har sat sig ned og gjort en grundig analyse af, hvorfor endte vi derhen. Nu er vi jo i gang med en ungdomsskolereform i Danmark, og den bliver solgt. Vi skal have et nyt gymnasieuddannelse, EPX hedder den, og den bliver jo solgt med alt det gode, den kan. Når man går ind og kigger på den, så kan man se, at det er så fantastisk, det de elever kommer til at opleve. De får virksomhedsbesøg, og de skal afsted på det og så videre. Og det var nøjagtigt det samme rosenrøde glansbillede, man tegnede af folkeskolen, da man lavede folkeskolereformen. Men hele den måde, vi tænker udvikling af skolen på i Danmark i dag, det er de her store, højt profilerede reformer, i stedet for at man sætter sig ned og prøver tingene af, og udvikler dem, og høster nogle erfaringer, og dropper det, der ikke dur, og tager det bedste af det der dur. Så får vi de her store reformer, hvor politikerne lægger en enorm prestige ind i det. Altså vores minister, Mattias Tesfaye, for ham vil det jo være et personligt nederlag, hvis den her EPX ikke bliver til noget. Og derfor bliver den til noget. Selvom der ikke er nogen, der aner, om det overhovedet vil lykkes eller ej. Og det er jo forfærdeligt. Det er de kommende generationer, som vi på den måde udsætter for nogle eksperimenter. Tænk, hvis vi udviklede vores sundhedsvæsen på samme måde. Nå ja, der røg 60.000 kræftpatienter, fordi vi behandlede dem forkert. Altså, det er selvfølgelig groft at sige, men det er jo helt utroligt, at vi byder vores kommende generationer så lidt seriøsitet i den måde, vi behandler skolen på. Det synes jeg bare. Det tror jeg, mange omkring skærmen her er enige i, Anders. Jeg synes, det var en meget fin måde at slutte første halvdel på. Jeg vil dog lige indskyde, at det er ikke mange dage siden, at jeg kommenterede på Martin Lidegaards et opslag, han havde, Radikale Venstre, et dansk skoleparti om noget, Marianne Jelveds gamle parti. Og han var jo allerede ude og kritisere Tesfaye og det, der foregår på skoleområdet, men helt uden at reflektere over hans eget partis store delagtighed i skolereformen. Der er en ufattelig mangel på lyst, åbenhed og mod til at tage ved lære af egne fejl i nutidens politiske billede. Så jeg er fuldstændig enig, Anders. Det er et kæmpe problem, at vi ikke er i stand til at blive klogere som samfund. Og specielt på det her område, som er så sindssygt vigtigt i den tid, vi kigger ind i. Så med det, så lad os lige holde 5 minutters pause, og så gå tilbage og snakke om nogle af de andre aspekter herunder, ikke mindst relationen mellem faglighed og dannelse og pædagogik. Vi ses om 5 minutter. Jamen sikke en disciplin
Lige her hersker der ikke nogen disciplinkrise. Øhm, jeg håber, at vi kan blive ved med at have lige så skarp og super relevant en diskussion, som vi har haft indtil nu. Og det må I meget gerne også hjælpe mig med, fordi altså det at have jer til det her møde er jo en unik mulighed for virkelig at blive skarp på, hvad er det for nogle balancer, vi måske skal have genoprettet? Hvad er det for en faglighed, vi taler om, når vi taler om at fremme dannelsespædagogik? Og hvordan gør vi med hele spørgsmålet om fagtrængsel? Altså den der tendens, vi alle sammen har til at sige, jamen, vi propper lige et nyt fag, et nyt disciplin, et nyt tema ned i folkeskolen, og så er det samfundsmæssige problem fikset. Det ved vi jo her, at det ikke er løsningen. Så der er noget med balancer her. Og jeg tænker, at vi måske lige i første runde her kan holde fast i det her med professionen og fagligheden. I Lenes og mit arbejde med et projekt, som vi har undervejs, som er en undersøgelse af dannelsens status, opfattelsen af den, anvendelsen af den nordiske uddannelse, der er vi stødt på flere, der siger, at den nye generation af lærere, og det er måske dem, der er kommet ind i systemet efter de her reformer for alvor er trådt igennem med mål- og resultatstyring osv., at der er et stigende andel af dem, som er usikre eller fremmede over for dannelse og den nordiske tradition, vi taler om her. Og det er måske et godt sted at starte. Er det sandt, og er der grund til bekymring af en eller anden slags for det? Og ja, det vil jeg gerne starte med det spørgsmål. Anders? Jamen, det vil jeg godt byde ind på, fordi det har jeg forskellige erfaringer i forhold til. Min egen datter blev uddannet for, hvad er det, 8-9 år siden. Det var i hvert fald efter reformen. Og da hun skulle aflevere sin bacheloropgave, så læste jeg den igennem for hende, og så, det var en glimrende opgave. Det synes far selvfølgelig altid. Øh, men så siger jeg så til hende, men Anna, du kunne jo godt være lidt mere kritisk i forhold til det der læringsmålstyret undervisning. Og så siger hun, far, jeg skal også bestå. Og det var et godt argument. Den generation af lærere, der bliver uddannet i Danmark i dag, er blevet, nogle af dem har ovenikøbet selv fået den undervisning i folkeskolen, og de er blevet uddannet på den måde i skolen, eller hvor i læreruddannelsen. Og der er samtidig sket det på læreruddannelsen, at hvor de før lå på et seminarium, som var en kulturinstitution i sig selv, som emne af kulturelle aktiviteter osv., så er det jo nu flyttet over i de her store campusser. Jeg var på læreruddannelsen i Aarhus for et par år siden, og der var ret fyldt, og jeg gav et indspark omkring betydningen af lærerprofessionen og så videre. Og der er så en, der bagefter siger, at Anders, det er rigtig spændende og så videre, men du skal bare vide, når jeg kigger mig omkring, så anede jeg ikke, at dem, der sidder omkring mig, var lærerstuderende. Fordi der er simpelthen ikke et studiemiljø. Så sent som på Danmarks Lærerforenings kongres i år, gik en lærerstuderende op på talerstolen og efterlyste, at man fik et stærkt professionsmiljø under uddannelsen. Så det er i høj grad under pres. Til det positive i historien, det er så, at de lærerstuderende efterlyser det. Altså, som sagt dukkede der mange op til mit foredrag i sin tid, og de går på talerstolen på kongressen og efterlyser det. Men det er jo de aktive, engagerede lærerstuderende, og jeg kan i høj grad frygte, at hele den professionsidentitet, som i den grad har båret også vores dannelsestradition i skolen, at den kan forsvinde. Wow. Jeg håber, din datter bestod. Det lød sådan. Hun er en tilpas pragmatisk tilgang til det der. Lene, du klapper. Vil du også gerne sige noget? Jeg er slet ikke vant til, at Lene er så tavs.
til de her seancer med Nå, men nu har vi jo aftalt, Kim, at jeg ikke siger noget, fordi du Nej, har det er ikke... påtaget dig værtsrollen. Ej, jeg skal nok sige noget. Tusind tak både til Pontus og Anders for nogle super spændende oplæg, og det er jo spændende og også fra Anne at høre fra alle tre skandinaviske lande på en gang. Jeg er lærerbarn, og min mor var seminarieuddannet og lærer på en privat kristen friskole, hvor jeg så også har gået selv, så jeg har ikke haft den ære at gå i den danske folkeskole. Men jeg har så på den anden side heller ikke oplevet, at det var særlig væsensforskelligt, fordi øh, altså det vi lærte i den her private kristne friskole, det var altså også det, som andre børn, jeg mødte, de lærte, så der var ikke noget, jeg oplevede ikke, der var nogen stor forskel der. Men det, som jeg oplevede med min mor, hun var håndarbejdslærer og matematiklærer og religionslærer, og at hun jo havde en utrolig stor kærlighed, dels til de der fag, men da så den her skolereform kommer i 2013, der havde hun så været død i 20 år, så jeg har ikke kunne spørge hende, men øh, jeg oplevede, når jeg tænker tilbage på hendes liv som lærer, i virkeligheden lærergerningen som et utroligt liberalt erhverv, hvor hun netop havde meget, meget stor personlig frihed til den tilrettelæggelse, som hendes kald indebar. Og hendes weekender var, som jeg husker det, altså vi så også hinanden i løbet af weekenden, hun var god mor hele vejen, men hun brugte utrolig meget tid på at forberede sig derhjemme, og havde en stor glæde i det. Og så har hun selvfølgelig tilbragt de timer på skolen, hun skulle, men en af de ting, som kom ud af skolereformen, var jo så også, at man vil gerne give lærerne en normal arbejdsdag, så man møder ind klokken 8 og går hjem klokken 16.30, og så laver man sin forberedelse der. Så en meget stor del af den her frihed, som lærerne havde, øhm, den er så blevet normaliseret væk, og så er man blevet sådan en undervisningsbureaukrat, der møder ind og går hjem, og selvfølgelig var der det kunne være lidt playsomt, når forældrene ringede, når vi skulle til at spise, men der var sådan der var en fleksibilitet omkring det at være lærer, og man kunne forme det på sin egen måde. Og nu ved jeg så ikke, hvordan det står til med forskellige apps, der giver forældre og lærere kommunikationsmulighed i Sverige og Norge, men jeg har ikke selv børn heller, men jeg vil da sige, altså det lyder som om det her Aula-system og i det hele taget kontakten mellem hjem og lærer er også blevet fuldstændig anderledes, og der er sådan en manglende forståelse for, hvorfor bliver man overhovedet lærer. Jamen det er da fordi, man gerne vil have et godt forhold til nogle børn og se dem blive voksne, eller vokse til, og se dem vokse. Og det er der i glæden ligger, det var da også det, jeg selv var lærervikar uden uddannelse. Så den der grund til, at man går ind og bliver lærer, den er simpelthen blevet administreret væk. Og jeg kan se hænderne komme frem her Ja. med folk, der gerne vil sige. Så det var bare den der oplevelse, jeg har af at se på det udefra. Mm. Tak, Line. Pontus och så Anne. Ja, men jag tycker det är jätteintressant perspektiven du lyfter här och som Anders också är inne på här innan. Det här är också oerhört komplext och det gör ju också att det är väldigt intressant för den här typen av standardisering ni talar om och standardisering av undervisning, minskad frihet för lärare, minskad autonomi och sådär. En sak som är väldigt intressant i en svensk kontext, och jag tror att det här är väldigt likadant för er också, det är att rekryteringen till lärarutbildningen i Sverige har förändrats väldigt kraftigt över tid. Från vilka socialgrupper studenterna kommer. Dagens lärarstudenter har ett mycket svagare kulturellt kapital i Sverige än vad de hade tidigare. Och det här är komplext och tudelat på så vis att de lärargrupperna, de som blir lärare då, de tenderar att själva också hellre efterfråga standardiserade lösningar. Det är inte alla som bjuder ett motstånd i att bli en undervisningsbyråkrat. Och det här väcker också frågan för oss som fackförbund, för att ett fackförbund är ju dess medlemmar.
kan ett fackförbund driva, alltså när vi kommer till en punkt där de här yngre generationerna som inte bjuder det motståndet, när de är i majoritet, då är det fackförbundets uppgift att stå för att det är bra med undervisningsstandardisering, till exempel. Så det här tycker jag är väldigt intressant. Vi kanske får ses här igen i det här samtalet om 40 år, får vi se vad uppdraget är för oss då. Men så det är en sak jag tycker är väldigt intressant att peka på. Det var också, alltså vi har ju haft samma utveckling i Sverige mot minskad tid för förberedelser och planering och mer undervisningstid för lärarna. Det var en sak till jag hade i mitt huvud när jag begärde ordet nu. Jag har sagt den ena och jeg har glömt bort den andra, så att jeg stannar där nu. Der skal du have, Pontus. Det er også, som du selv siger, en kompleks snak, vi har. Men tak for din åbenhed her, og din meget vigtige, synes jeg, observation i forhold til den nye lærergeneration og standardisering. Anne? Ja, takk fra meg også. Jeg tenker på dette med, jeg synes det er interessant det perspektiv du trekker inn, Pontus, med standardisering og at mange yngre lærere kanskje vil ha det. Og det kan jo henge sammen med at lærerutdanningen også blir dårligere, sämre. Da blir man jo usikker når man kommer ut i yrket. Det å være lærer, det å være pedagog, er å tåle å stå i den usikkerheten, fordi det er så kontekstavhengig hvordan man skal møte de ulike barna. Og da kan man ikke være skråsikker. Og det jeg tror vi opplever i Norge, og helt sikkert i de andre landene også, er politikernes tro på effektstudier. Ikke sant? Man skal måle, vi snakket om i sted, at det har vært mange reformer som ikke blir evaluert. Det er det samme i Norge. Vi kjørte på for eksempel i 1997, med seksårsreform, hvor alle seksåringer gikk ut av barnehagen og inn i obligatorisk skole. Det var en reform som var kjempestor, og som fikk store konsekvenser både for skolen og for barnehagen, som mistet et helt årskull. Og ettåringene kom inn i stedet for. Den ble jo overhodet ikke evaluert før nå nylig, hvor det ble oppsummert med at det er blitt alt for lite lek i skolen, for eksempel. Det vi ser nå, som er positivt, bare for å trekke frem noe positivt også, at det har blitt mye mer snakk om lek inn i skolen også. Og for meg som er barnehagelærer, så henger dette med lek veldig sammen med danning, fordi lek er barns måte å uttrykke seg på, og det slutter ikke den dagen de er 6 eller 7 år, det fortsetter langt oppover i skolealder, slik jeg ser det. Men det jeg virkelig er bekymret for, det er at vi ikke har god nok lærerutdanning, slik at lærerne blir usikre, og dermed omfavner de disse standardiseringene, effektstudier som kommer opp med programmer som i stor grad kommer fra USA eller andre land, som er da er det på en måte, jo mindre profesjonell du er, jo bedre er det, fordi du skal bare følge den manualen. Og den blir av politikere presentert som, og økonomer og andre, presentert som at det er kunnskapsbasert, det er effektstudier. Det man glemmer når man snakker om disse effektene, så man gjennomfører et program, og så ser man at barna lærer så mye, eller de blir oppfører seg sånn og sånn, blir bedre. Det man glemmer med disse effektstudiene, som man jo henter fra medisinske fagfeltet, det er at når medisinske fagfelt, når medisinske forskere utfører effektstudier, så har de også med bieffekter. De er også med det som ikke er bra. De er også med, ikke sant, det farlige. Hvis du tar disse pillene, så vil det hjelpe for veldig mange, men det er noen som faktisk kommer til å bli verre. Det er noen som kommer til å få noen effekter av den medisinen som ikke er ønsket.
den delen, den usikkerheten som medisinske forskning holder på med, den glemmer man litt i den pedagogiske. Man snakker bare om hva det som positivt. Man snakker ikke om de barna som faktisk kanskje kan ta skade av de programmene som blir presentert. Og det en vanvittig industri. Det noen som tjener utrolig mye penger på å utvikle disse programmene, og som selger dem inn i både barnehage og skole, og som jeg ser på som en direkte trussel mot vår profesjon. Og derfor det så viktig at vi utdanner lærere som kan, med danning, som kan stille kritiske spørsmål, som kan stole på sin egen profesjon. Men hvordan man gjør det, det ikke godt å si, for det å slåss med vindmøller. Det jo det spørgsmål, vi nærmer os og prøver at indkredse, Anne, men hørt meget fin, synes jeg, diagnose over tingens tilstand lige nu. Pontus? Ja, tack så mycket, Anne. Jag ju över 40 och jag leker fortfarande också. Och det du lyfter nu med evidensfrågan, det var min sak nummer 2. Så att du påminner mig dessutom om den andra saken jag hade tänkt säga. För att det är otroligt intressant det du lyfter. Och det här sköljer ju över oss och sveper in över Norden på samma sätt. Så det förenar ju oss. Och på det temat, jag tycker det är så intressant. Det finns en fantastisk doktorsavhandling i Sverige. Som jag kan nästan dela den, en länk till den sen, att ni läser den om ni har möjlighet. För att det han skriver, han heter Levinson i efternamn, och han skriver just om det här med evidensbasering och hur tokigt det där egentligen blir i ett lärarsammanhang. Det han istället argumenterar för att lärare måste agera evidensinformerade istället för evidensbaserade. Och han för sin argumentation och touchar ju då precis på det som Anne är inne på här, att en lärare som är evidensinformerad förstår att okej, här har man studerat ett program på något sätt, så som Anne beskriver. Och man finner en typ av effekt och man blottlägger här igenom en typ av mekanism. Att jag kan få en uppfattning om vad det för mekanism här som gör att den här effekten i genomsnitt uppkommer. Och när jag har blivit informerad om det, då kan jag som lärare dra slutsatser om, ja, men vad betyder det här för mig som lärare? Det kan ju nämligen vara så att om jag skulle försöka genomföra det programmet så kanske det blir pannkaka av alltihop. För att jag är inte den typen av lärare som jag kanske är en storyteller, det har ni märkt på mig, jag gillar ju att prata. Det kanske bara blir tok om jag skulle försöka göra det här. Så att vara evidensinformerad som lärare kan också betyda att jag drar en korrekt slutsats att det där ska jag nog ge tusan i och undvika, för det där skulle bara bli skadligt. Men det här däremot, den här typen av mekanism, det kanske skulle kunna vara någonting för mig att bygga på. Och jag kan identifiera att om jag gör på det här sättet så kanske det skulle kunna passa min elevgrupp X och Y. Så nu när ni börjar prata vidare efter det här så ska jag ta fram den här länken och så ska jag lägga den i chatten. Tak Pontus, det var spændende. Anders? Ja, vi har mange bolde i luften, men det fint nok. Lige til det her omkring forskningen, så der jo sket det interessante i Danmark, at den pædagogiske forskning i dag overtaget af kant-økonomer, altså økonomer og kant-politter. På et tidspunkt var der sådan en bevægelse for at få afskaffet de nationale test, og så var der jo en kronik i Politiken underskrevet af 37 forskere, som stærkt advarede mod at afskaffe de nationale test, fordi så kunne de ikke gennemføre deres forskning. Så gjorde man den ulejlighed at finde ud af, hvilken uddannelsesbaggrund havde de her forskere. Og på nær 2 var de alle sammen enten kant-politter eller økonomer. Og det vil sige, det er sådan en kvantitativ forskning, hvor man laver sådan meget simple årsags-virkningssammenhænge, som ikke giver nogen som helst mening. Så det er bare lige et indspark i forhold til
det her med forskning, så er meget forskning i øvrigt også blevet myndighedsbetjening. Man lægger simpelthen forskningen an på, at man skal dokumentere nogle ting, som man gerne vil se, fordi ellers så får man ikke bevillinger. Jeg ved, det er groft sagt, men jeg kan dokumentere en hel del af det. Dengang vi blev kørt over i 13, så gjorde vi det, at vi inviterede en islandsk forsker, Ingvar Hak, hvad hedder hun? Ingvarsdóttir. Hafdís Ingvarsdóttir hedder hun. Vi var kørt fuldstændig over. Vi havde tabt alt. Vi havde været lockout i 4 uger. Og så tog vi ud på en landsturné, Hafdís og jeg, og mødte lærerne efter deres arbejdstid. Og Hafdís forskning har foregået ud på skolerne. Og hun har observeret og havde en masse inspiration til, hvordan lærerne kunne støtte hinanden, hvordan de kunne bruge hinanden. Og lærerne, de voksede simpelthen, og de synes det var helt fantastisk. Da vi lavede vores folkeskoleideal, som jeg har omtalt, der deltog lærerne i deres fritid i vigtige pædagogiske diskussioner om, hvad er det, der er grundværdierne i den danske folkeskole. Og hvor mange lærere sagde bagefter, at de gik derfra løftet. Og det er lidt en refleksion i forhold til det, du siger, Pontus. Det er os, der skal sørge for, at de nye lærere ikke bliver, som du beskriver der, at de vil den der form for undervisning. Altså jeg har jo i alle de år, jeg var formand i Danmarks Lærerforening, så har jeg sagt, I skal vide, jeg mener det her, og hvis I kan bruge det, så skal I vælge mig til formand, og hvis I vil noget andet, så skal I vælge en anden formand. Og jeg mener, det er også det at påtage sig lederskabet i en fagforening, det er jo at gå forrest med de visioner og idéer og idealer, man har, og så prøve at skabe opbakning til det. Og jeg tror på, at langt de fleste, der søger ind på læreruddannelsen, de søger ind for at gøre en forskel for de børn, de skal undervise, og det gør de stadigvæk. Og derfor er der altid et potentiale for at få dem til at forstå vigtigheden af den lærerrolle, som vi til at tale om her. Men det kræver en indsats, men det er også en del af fagforeningens indsats. Og så lige Kim, hvis jeg må sige det, fordi det du starter med at sige, det er lidt omkring faglighed og dannelse. En af de helt forkerte ting, der er sket i Danmark, det er jo, at man snakker om faglig udvikling og personlig udvikling. Og den formålsparagraf, jeg læste op der fra 93, den fortæller jo lige præcis, at det er 2 sider af samme sag. Altså, man udvikler sin personlighed gennem sin faglighed. Ved at man ved noget, ved at man lærer sin kultur, sin historie osv., så udvikler man sin personlighed. Men i lang tid i Danmark, der har diskussionen ligesom gået, man skulle udvikle sig fagligt, og så skulle man udvikle sig personligt, som 2 adskilte ting. Det har været stor misforståelse. Vigtig perspektiv. Tak, Anders. Pontus? Ja, jag ville bara säga en sak här apropå det Anders säger. Det finns en jätteviktig sak. Jag tycker Anders har helt rätt. Och det jag vill förklara är skillnaden i när vi säger det vi säger. Anders, jag är ju tjänsteman. Så det är det som förklarar skillnaden här. Jag tror att jag och Anders hade Anders varit min förman, så är jag helt säker på att han och jag hade varit en fantastisk duo. Så att när jag säger på det sättet som jag säger, så är det tjänstemannen som talar. Det är de förtroendevalda som leder och styr. Godt. Jamen, jeg vil godt begynde sådan at lægge lidt op til, at vi har en snak om, hvordan kommer vi videre? Hvad er det for nogle, han har sagt, angrebspunkter? Hvad er det for nogle argumentationer, budskaber, der især skal sikre, at vi ikke smider hele den her dannelsestradition ud, fordi at lærerne ikke kan løfte den, ikke har rammer, ikke vilkår, der er gode nok til, at de kan løfte den, fordi rekruttering til lærererhvervet bliver dårligere og dårligere, vanskeligere og vanskeligere, fordi der stadig er den her økonomiske tænkning lagt ned over det hele, eller hvad det nu kan være. Og jeg har lyst til at måske starte den del med at sige, at er der en ting, der er mere omdiskuteret end folkeskolen, så er det læreruddannelsen til folkeskolen. Det er jo det, vi kredser lidt om her. Så der er, det er i hvert fald et angrebspunkt, men jeg tror selv på, at vi skal et skridt længere tilbage, og igen turde tale om professionen.
Og jeg synes, det var virkelig interessant, Anders, du nævnte, at i gamle dage, der var seminarier i sig selv en kulturinstitution. Det synes jeg altså står næsten for mig som mødesformulering, fordi det, der er sket med de her store professionshøjskoler, som de hedder i Danmark, det er jo en ekstrem økonomi og centralstyring, og en fuldstændig afratisering, en affortrydelse af det, der har med humaniora og undervisning og pædagogik at gøre. Og det er, altså undskyld mig ordet her, en skændsel. Så der er noget med professionen, men hvordan får vi taget tag i det, og er der et fælles nordisk perspektiv i det her, og en fælles nordisk kamp, vi skal tage, hvad Lene og jeg jo nok grundlæggende tror på. Lene? Det, som Anders sagde omkring det med adskillelsen af det faglige og så den personlige udvikling, fordi den måde, jeg nu introducerer fænomenet dannelse til folk, der ikke har den nordiske erfaring, og for hvem bildung er en ny ting, så siger det to forskellige slags viden. Den ene, det er den overførbare viden, og det er det kan være den akademiske viden, som vi er ret gode til at overføre i skolesammenhæng, og det kan også være praktisk viden, som at bage et brød eller lappe en cykel. Men så er der den anden, ikke overførbare viden, og det er livserfaringen. Og det er sammenkoblingen af de to ting, det er den personlige erfaring, og så den overførbare viden, og det er kampen mellem at gøre denne overførbare viden til mit eget, som er dannelsen. Og en af de ting, som jeg så oplever jo især i udlandet eller fra udlandet, det er den her enormt store fokus på social and emotional learning, altså den psykologiseringen af den personlige udvikling, som så netop ikke foregår sammen med det faglige, men hvor man så ligesom trækker følelseslivet kan man sige, frem eller ud af undervisningen, og så skal man så sidde og mærke, hvordan man har det, og fortælle om sine følelser, eller håndtere sine følelser, i stedet for, at man er i sine følelser og arbejder med sine følelser gennem det fælles tredje, som er objektet, som man studerer i fællesskab sammen med læreren. Og der kommer så det med kulturinstitutionen og læreruddannelsen jo også ind, fordi hvis man så bare underviser folk i at overføre viden på den ene side, og så taler om følelser på den anden side, men ikke laver den kobling mellem dem, hvor jeg relaterer mig til det, jeg har lært, og hvor jeg har måske en moralsk stillingtagen til, altså nu var der det her med, om behøver man læse hele bogen, hvis man bare skal opnå et læringsmål. Nej, det gør man ikke, men det er jo lige præcis, fordi man læser hele bogen, at man kan forholde sig til, om figurerne i bogen handler moralsk ordentligt eller uordentligt, og hvordan vil jeg selv have gjort i den sammenhæng. Og det når man jo aldrig frem til, hvis man kun læser det kapitel, der opfylder et læringsmål. Så den der altså helhedsforståelsen af mennesket, og at dannelsen netop er både det at være til stede og føle noget og mærke noget og være noget, og så samtidig man får noget indenbords, man kan bruge senere. Det synes jeg er utrolig vigtigt. Og det er der, hvor dannelsen den træder igennem, og hvis ikke lærerne ved det, hvad skal der så ske med os, med de små børn? Thomas Anker. Altså det her, jeg synes, det er en vild samtale, og meget inspirerende. Og hver gang der er nogen, der har fået ordet, så tænker jeg, at jeg skal sige noget nyt. Fordi så kommer der nogle nye perspektiver. Altså nu griber jeg lidt tilbage til dit spørgsmål, Kim, og så siger jeg det, jeg havde skrevet på papiret. Altså, jeg blev politisk aktiv i 2016, og det i et grønt parti, men det var sådan set fordi, at jeg tror, at velfærdsstaten den er ved at blive afviklet og ved at bræse sammen. Og det tror jeg, at den er stadigvæk med helt vild hastighed. Og et af de mest skræmmende værker eller bøger, jeg har læst, det er en ledelsesforsker på RUC, der hedder Susanne Ekman, som har skrevet en bog, der hedder Giftig gæld og udpint velfærd, hvor hun har brugt 5 år af sit liv på at forske kvalitativt i, hvad er det egentlig, der foregår ude i den danske velfærdsstat. Altså, hvad er det, at os, der arbejder der, hvad er det, vi oplever? Og hun beskriver en fuldstændig analogi. Det hedder noget andet, når det er finansverden. Men hun beskriver altså, hvordan det kommer frem til finanskrise i slut 00'erne, og har en analogi
hvor det bare ikke hedder at pakke og rulle, som det hedder i finansverdenen, men det, der i virkeligheden sker i hele det offentlige system. Og nu kan jeg jo sige, at jeg er gymnasielærer, og kan jo kigge på min kone og sige, altså mine arbejdsforhold, selvom jeg helt klart kan mærke, at de er væsentligt forringet, det er ingenting i forhold til folkeskolelærerne. Og hvis jeg tænker videre, og nu siger jeg ned i systemet, uden at skulle blive, altså jeg mener, at vi alle sammen udfylder nogle rigtig vigtige roller, men jo længere ned i systemet kommer, jo værre bliver det. Og det, jeg tror, der er sådan samstemmende for det her, det er, at der er mange i det offentlige system, og mange lærere og pædagoger, som oplever et enormt kontroltab. Og der har jeg jo i hvert fald arbejds- og organisationspsykologisk viden nok til at sige, at den mest simple model, det er krav-kontrolmodellen. Og der bliver hele tiden sat op for kravene, og vi oplever mindre og mindre kontrol, og det er lige med stress. Og det kalder Susanne Ekman faktisk også for overbudspolitik. Og hun mener jo, at der med den her læringsmålstyring er blevet proppet så mange mål ind inden for så mange professioner, at det faktisk ikke kan lade sig gøre at løse opgaven med de ressourcer, der er i systemet. Og jeg tror, at politikers villighed til at kigge på det her, i forhold til, at det her politik, altså i gymnasiet er det vel, altså jeg blev gymnasielærer i 7 og havde været underviser på en fysioterapeutskole 5 år før det, men det her er vel i gymnasiet noget, der for alvor ruller sig ud efter selvejet. Og altså det bliver ved med at rulle det her, er jeg sådan set bange for. Og så tror jeg faktisk ikke, der er særlig mange politikere, der har lyst til at erkende det. Altså det er sgu lidt ligesom med klimakrisen. Altså det er så inconvenient, at vi bliver nødt til at finde på nogle andre historier. Så analysen ender med at blive forkert, og så kommer Tesfaye til, fordi han gerne vil gøre noget godt for 15-20% af de unge mennesker, så kommer han til at gøre vold på de resterende 80-85%, inklusive de lærere, der er i systemet. Altså vi får kongestress af det, der foregår lige nu. Og jeg synes, det her med overbudspolitik er et godt begreb. Og så nu kylder jeg lige en ting mere. Jeg er meget betaget af Helle Hein som ledelsesforsker. Hun snakker om det her begreb med at frustrationsregrediere. Jeg tror, at der er rigtig mange lærere, der starter som ildsjæle, eller som introverte eller ekstroverte præstationstripper, men der er flere og flere af os, der er i gang med at blive lønarbejdere. Og altså for eksempel, at jeg skal registrere min tid, det er noget af det mest vanvittige. Altså, det er virkelig demotiverende. Nå, jeg har sagt rigeligt, men jeg synes bare, der er så mange stumper, der altså hænger sammen med nogle af de ting, jeg har sagt. Men jeg synes, det her med Susanne Ekmans bog, Giftig gæld ud pine velfærd, og Helle Heins, hvad skal man sige, måder at beskrive, ja, hun har jo været på Det Kongelige Teater og på Riget, og har også kigget ind i gymnasieverdenen. Jeg synes, hun har nogle arketyper, hvor desværre går vi fra ildsjælene og hen mod lønarbejderne. Og det tror jeg også, man gør alle andre steder i det offentlige danske system. Tak, Thomas, for et også et praktikerperspektiv, men jo i høj grad også generelt. Jeg synes også, at altså, proletarisering er et virkelig relevant begreb. Afprofessionalisering, proletarisering og disciplinering for så vidt. Og det siger jo noget om omfanget af den kulturkamp, vi står midt i. Og derfor tror jeg egentlig, at vi har mange potentielle kan man sige, alliancepartnere i den her kamp, men det er jo så spørgsmålet, hvem vi først og fremmest skal satse på. Jeg tror, inconvenience iblandt politikerne lige nu, den er helt åbenlys, men så kommer der forhåbentlig nogle nye politikere og en ny generation til. Pontus, og så Mikael, nej, Pontus. Ja, jag har räckt upp handen här nu efter Thomas inlägg. Du sa så otroligt mycket intressanta saker så jag var tvungen att räcka upp handen igen. Nej, men apropå det du lyfter här och det du säger, så det är en sak som jag tänker på. Och det finns en koppling här som jag tycker är jätteintressant. Alltså, en sak som står helt i centrum för den nordiska skolmodellen, det är ju den sammanhållna grundskolan, enhetsgrundskola som är heterogent sammansatt ur samhällets alla skikt, som också föregås av en väldigt universell
barnhage, förskola. Och den här är ju dessutom, den är inte bara central liksom i den nordiska utbildningsmodellen. Det här är också väldigt centralt egentligen i den nordiska välfärdsmodellen, också i den nordiska partsmodellen. Alltså det här är ju ett fundament egentligen för hela bygget. Och det som är gemensamt för, om vi nu bara fokuserar också mer då på grundskola igen, det som verkligen också är eller ja, det gäller förskola och barnhage också, men det som är gemensamt här, det är ju målet att skolan också ska ha en kompensatorisk effekt. Och det jag också då verkligen reagerar med liksom spinner vidare på det, i det du lyfter, Thomas. Det gäller det här med krav- och kontrollmodellen du också kommer in på gällande lärarnas arbetsmiljö. För att med den migration vi har haft och i den förändring vi har haft i de nordiska länderna gällande befolkningssammansättningen, så har också behoven av den kompensatoriska skolan ökat. Så att i någon mening så är kraven större på oss nu, och behovet av en kompensatorisk grundskola är kanske större än vad det någonsin har varit. Och det här ställer en väldigt stora krav på lärarkårerna i de olika länderna. Och jag har också, det är liksom varför jag reagerar och tycker att det är så intressant. För jag har nämligen också gjort en studie där jag har tittat på jag har använt krav- och kontrollmodellen. Och haft en hypotes att en sak som också driver lärares uppfattning av att arbetet är psykiskt påfrestande, det är samvetsstressen. Den etiska stressen gentemot de elever man känner att man inte kan hjälpa tillräckligt. Även fast man vet att det här är elever som egentligen behöver mer hjälp. Men jag kan inte, det räcker inte. Resurserna räcker inte till. Och det visar sig då, Anders, jag använder ju kvantitativa metoder. Och då visar det sig ju här att det har en jättestor effekt på lärarnas upplevelse av psykisk påfrestning i arbetet. Jätteintressant. Och krav- och kontrollmodellen är ju bara spot on i att kunna förklara detta liksom, och visa det. Wow. Anders? Ja, jeg er også meget enig med det, du siger, Thomas, og har også hørt Helle Hein nogle gange, og hun rammer virkelig godt skiven. Men når du spørger, Kim, hvad gør vi? Altså, vi havde jo den her forfærdelige lov 409, der regulerer lærernes arbejdstid, som direkte blev solgt på. Nu skal ledere fordele arbejdet. Det var sådan en tankegang, der passede til Ford-fabrikkerne en gang i 30'erne, og det var den måde, man ville drive skolen på. Og det, der skete, det var jo, at dem, der søgte lederstillingerne, det blev ridefodrene. Altså, det var ikke de pædagogisk interesserede skoleledere, men det var dem, der elskede at være ridefodre. Og derfor har vi et kæmpe efterslæb, selv hvis vi vil lave det om. Det skal vi bare vide, det er ikke noget, der sker fra den ene dag til den anden. Men det vi gjorde, da vi så endelig fik en ny aftale, det var jo, at vi havde besøgt i fællesskab KL og Danmarks Lærerforening en skole, som var særdeles velfungerende. Og de havde ikke spor flere penge end andre skoler. Og så sad vi med lærere og skoleledelse og snakkede om, hvad var det, der skete på den skole. Og det viste sig, at skolelederen en gang om måneden samlede lærerne og sagde, vi har de ressourcer. Hvad søren stiller vi op? Hvordan prioriterer vi? Og hele tiden havde lærerne med på råd, og lærerne oplevede, at de blev taget alvorligt. Og hvis tingene ikke hængte sammen, så skrev de et fælles brev til kommunen og siger, vi har droppet alt efteruddannelse, for det er der ikke ressourcer til. Og så oplevede lærerne sammen med lederne, at de faktisk kunne agere, og ikke bare passivt være dem, der skulle tage imod de umulige rammer. Altså, den skole havde et sygefravær, som var ikke eksisterende. De havde stort set ingen personaleudskiftning. Og det brugte vi så som afsæt til at sige, kunne vi prøve at skabe samme vilkår på andre skoler. Og den aftale, vi lavede, er faktisk bygget op omkring den tankegang, som er på den skole. Bare for at sige, at det var i hvert fald et forsøg på at komme videre.
det her, det handler i høj grad om, alt det, der skete med New Public Management, det var, at man skulle fjerne ansvaret fra politikerne. Og derfor fik vi mål- og rammestyring, og så var det skolelederens ansvar. Som en filosof, Arne Victor Nielsen, sagde, man decentraliserer magtesløsheden. Og så sagde de derude med hele ansvaret, kan vi på en eller anden måde få det ansvar kørt tilbage igen? Altså i vores aftale, der skal kommunalbestyrelsen systematisk en gang om året indhente oplysninger fra lærerne og lederne, hvordan mener I ressourcetildelingen hænger sammen. Det er i hvert fald sådan nogle ting, vi tænkte helt konkret kunne være med til at skabe en anden udvikling. Og så tror jeg altså rigtig meget, at hvis vi vil en stærk lærerprofession, så skal vi ikke bede andre om at hjælpe os. Så er det os selv, der skal gå forrest. Der er ingen, der gør os til en stærk lærerprofession. Det gør vi selv. Og derfor kræver det en ekstrem stor oprustning internt. Og det er svært, for du har helt ret, Thomas. Vi er travlt alle sammen, og det er svært at komme til møderne og så videre. Men jeg tror virkelig, at det er nødvendigt, at nu er det jo ikke mig, der har en faglig organisation mere, men at de faglige organisationer, de opruster og siger, at det er os, der skal skabe den stærke lærerprofession. Tak, Anders. Lene? Jamen, jeg vil, altså, det sjove ved det der med, hvad alle os i virkeligheden, jeg er selv økonom, jeg blev, introduceret, jeg skulle holde et oplæg omkring den her The Nordic Secret for nogle folkeskolelærer. Jeg blev introduceret med meget stor, sådan, hun er økonom, som om nu kom der en meget, meget sjældent slags økonom, der sagde noget fornuftigt, og de var også glade for det, jeg sagde, det var godt. Men en af de ting, jeg gør, når jeg holder forskellige workshops omkring det her med bildung og pædagogik og psykologi osv., det er, at jeg stiller et spørgsmål indledende og beder folk tænke på, hvem var din bedste lærer og hvorfor, og hvem var din værste lærer og hvorfor. Og stort set uden undtagelse, så kommer de 20% tilbage efter at have tænkt over det, og siger, at deres bedste lærer, det var en, som virkelig brændte for et emne, som underviste med stor entusiasme, og som åbnede deres øjne for et eller andet, de ellers aldrig ville have hørt om. Men de 8 ud af 10, 80%, de siger noget i retning af, jeg havde den her lærer i bla bla bla, og han så mig, eller hun så mig. Altså den der personlige kontakt med at være blevet set og forstået, og jeg har nogle behov, som den her lærer kan se, eller et potentiale, som den her lærer kan se. Og det interessante ved det, den eneste, jeg virkelig, så er der også nogen, der siger som meget positive ting, det var sådan en, der var streng. Altså fordi det var en, der havde styr på tingene, det var en, der vidste, hvad de sagde, og de følte sig trygge, tror jeg, at det har handlet om. Der kommer en lærer ind og har den her autoritet, men de siger så strenghed. Men der er kun én, som har ligesom sagt noget andet, og det var, at det der med det strenge, og så at han fik gode karakterer. Der er aldrig nogen, der har sagt, at jeg bestod en eksamen, som det, der var karakteristisk for en god lærer. Men, og mærkeligt nok, ham den eneste, der så sagde, at det var en, der var streng, og jeg fik gode karakterer, han var så lærer selv. Men ellers så er næsten samstemmende det her med, at man er blevet set og forstået. Og jeg tror, at selv mange, jeg har ikke fået det svar, altså jeg har ikke lavet den her øvelse med økonomer for eksempel, men måske er der håb. Altså måske kunne man vække dem ved simpelthen at spørge, hvem var din bedste lærer, og hvorfor? Og hvem var så den værste, fordi så bliver det sat i perspektiv. Den værste lærer, det var en i Korea, som havde banket ham, der sagde det, han havde banket ham med en sko, og det må man ikke. Så. Men de gode lærere, de forstår os. Må jeg ikke lige supplere til det, Lene siger her, fordi jeg plejer at fortælle om mine 2 bedste lærere. Nemlig Inger Valsted, som var min klasselærer, og Gerhard Møller, der var min biologilærer. For de var nemlig vidt forskellige. Gerhard Møller, han var grundtvigianer, en gudsbenået fortæller. Han kunne stå der og fortælle om en død fugl og tryllebinders. Og Inger Valsted, hun kunne bare noget helt andet. Hun kendte hver eneste af os, at have sådan en fornemmelse for, hvordan vi havde det. Det var 2 vidt forskellige lærere. Og de var kanon gode begge 2, og jeg er så glad for, at jeg mødte dem begge 2, og jeg ikke bare mødte Inger. Altså, de var ens. Ja, og noget af det, jeg kommer til at tænke på i den her sag, det er jo Politikens underviserpris, Dagbladet, det danske dagblad Politiken. Jeg ved ikke, om I har noget tilsvarende i Norge og i Sverige.
Men jeg synes også, når man ser dem, der bliver nomineret, og dem, der nominerer deres begrundelse for at nominere lærere, så er det altid et af de her to temaer, der slår igennem. Og dem, der ender med at vinde prisen, og det er jo på alle mulige uddannelsesniveauer, er jo også altid kendetegnet ved både at have en faglighed, men nok så meget at have de her relationelle kompetencer, det her overskud til at se hver enkelt elev i klassen. Og det er jo det. Og så er jeg tilbage til at citere dig, Anne Greve, fordi da vi interviewede dig, udover at du chokerede os ved at fortælle, at norsk pædagoguddannelse, så er der ikke længere noget særskilt fag i pædagogik. Det er blevet slået sammen med nogle andre fag. Og så sagde du også, at da du i sin tid blev uddannet, der var udgangspunktet, at vi indretter børnehaven, skolen, efter hvem du er. Du kommer ind hos os, som du er, og så indretter vi os efter det. Og i dag er vi desværre gået nærmest 180 grader den modsatte vej. Nu har vi indrettet skolen efter nogle rammer og nogle mål- og resultatstyringer, så nu skal du passe ind i det her system. Og det er selvfølgelig en karikatur, men det er måske også en karikatur, som kan være vigtig at minde os selv og hinanden om, hvor afgørende forskellige de to udgangspunkter egentlig er. Så vi har en kæmpe opgave foran os, men samtidig er fordelen måske også, at de fleste, vi taler med, de også godt ved og svarer det samme som de andre, som Lena har talt med, at en god lærer er jo en, der kan noget faglighed og noget på det personlige, og det er rigtig godt, når de kan begge dele, som er også min personlige lærerfavorit, som jeg tænker på nu. Han kunne begge dele fantastisk, og betød alt for mig, selvom jeg kun havde ham i 3 år. Anne? Ja, jeg bare vil presisere at det jeg snakket da om barnehagelærer, førskolelærerutdanningen, hvor pedagogikkfaget fjernet. Det gjelder ikke grunnskolelærerutdanning. Det vil jo heller ikke si at vi ikke har pedagogikk i barnehagelærerutdanningen, men det bare heter ikke pedagogikk. Det satt sammen med hva man kaller nå kunnskapsområder, hvor pedagogikken skal være i alle kunnskapsområdene. Men studentene vet ikke at det pedagogikk de har, og det klart det blir store diskusjoner om hvem det da som skal undervise når kunnskapsområdet samfunn, religion for eksempel, ikke sant? Eller natur, ja, fysisk aktivitet og natur, jeg husker ikke hva, naturhelse, et eller annet sånt, ikke sant? Så har vi et kunnskapsområde som heter barns utvikling, lek og læring, og det på en måte blitt det kunnskapsområdet hvor pedagogikken kommer inn. Men det kunne jo like gjerne vært forming, musikk, drama som kom inn i den biten. Men jeg vil også si at denne reformen som kom i 2012-2013, den har blitt sterkt kritisert nasjonalt. Og vi på vår institusjon, vi tar tilbake pedagogikkfaget nå i barnehagelærerutdanningen. Sånn at det ikke så svart som det høres ut, men det allikevel kritisk at pedagogikk under sterkt press. Absolutt, det det. Og det med at barnehagen tidligere, og skolen selvfølgelig også, skolen må jo ta de elevene som kommer. Barnehagen har også vært slik i alle år. I Norge har vi nesten ingen spesialbarnehager, fordi barnehagen har tatt imot kom som du bra nok. Det lærte jeg da jeg var student på barnehagelærerutdanningen i Norge, at alle barn velkomne, og alle har noen styrker som vi skal gripe fatt i, og så videre. Men det under press, under press, absolutt. Og nå har vi akkurat på høring i norske regjeringen nå, at man skal kunne sammenfatte, altså vi har jo veldig mange ulike registre, som lokale registre, hvem trenger spesiell hjelp, hvem har økonomi som gjør at foreldrene betaler mindre, hvem har syke foreldre, og så videre. Så mange lokale registre som vi jo må ha, men nå det forslag om å endre loven slik at man skal kunne slå sammen disse registrene,
i en nasjonal registerbank, og man skal kunne oppbevare dem i all evighet. Sånn at økonomer som deg, Lene, kan gå inn og sjekke, ok, hvilke barn er det som hadde spesiell tilrettelegging i barnehagen? Hvordan gikk det med dem i skolen? Ble de arbeidsledige? Ble de narkomane? Ikke sant? Videre, man kan holde på i det uendelige, og det er en fin ting for forskere som kan gå inn og se på tall og statistikker og holde på, men det er også en veldig altså farlig, synes jeg, tendens til at vi nå, hvis det går igjennom, og det er mange som har talt til orde for at dette er bra, Folkehelseinstituttet, økonomer, mange som synes dette er veldig, veldig bra, mens mange av oss pedagoger og skolefolk, vi er meget skeptiske til den form, fordi det henger sammen med den troen på effektforskning, at man kan finne enkle årsak-virkning. Og livet er ikke så, livet er mye mer komplekst enn at man kan sette sammen to tall og finne en årsak. Så det er mye som skjer, mye å passe på. Tak, Anne. Og jeg har lyst til bare at slukke skærmen og sige, at det er de sidste ord, men jeg er jo vært, så jeg skal lige have lov til at runde af. Jeg har samlet et par temaer, som vi desværre ikke nåede at komme videre med, men som jeg bare lige vil efterlade her i rummet, fordi jeg synes, at der er virkelig noget at tage fat i. Pontus, du nævner jo det her med kompensatoriske opgaver. Det har vi ikke rigtig været inde i Danmark, inklusionsdebatten osv. I gymnasieskolen ved jeg fra min egen kone, at der er det her med inklusion altså også blevet mere og mere et issue, altså at hvordan sikrer man en gymnasieskole kan rumme elever, som altså stort set ikke kan læse, altså som i hvert fald ikke kan altså indordne sig under en disciplin. Så det er jo en ting. Så er der det her spørgsmål med fremmer grundskolen lighed eller ulighed i øjeblikket. Og jeg tror, vi alle sammen har en fornemmelse af, at den fremmer ulighed, og at de folk, der kan købe sig fra det i stigende grad, vælger privatskoler, friskoler, med sådan en nærmest en elitær dyrkning af kundskaber. Men til sidst, grund til, jeg tror, at både Lene og jeg blev sådan overrasket over det her med pædagogik, at det ligesom var lidt mainstream, eller på en eller anden måde integreret ind. Det er jo i hvert fald, som jeg reagerede på, det er, at i pædagogikken ligger der jo et menneskesyn gemt. Og det vil jeg egentlig gerne slutte med at sige, altså og det gør der jo også i vores formålsparagrafer, der ligger jo også et menneskesyn, men det menneskesyn, det er under ekstrem pres, fordi vi har ikke forladt den tanke om, at vi alle sammen skal være soldater i konkurrencestaten. Slet ikke. Og lige om lidt, så skal vi også være soldater i noget, der er værre end konkurrencestaten, hvis ellers hvis verden bliver ved med at desintegrere, som det gør lige nu. Så det her med menneskesynet, det er jo helt centralt. Den her ligeværdighed, den her tro på, at vi hver især rummer noget unikt, som skal have lov til at blive fremmed. Og der er det tit, Lene og jeg, vi taler om vores børnelitteraturtradition. Vi taler om Pippi Langstrømpe, vi taler om Olaf Frøsnapper, vi taler om Torbjørn Egners univers, vi taler om mumitrollene. Altså, og der ligger der noget meget, meget værdifuldt, som om ikke andet, så må vi kunne få nogle af vores politikere til at forstå, at, altså, eller ikke om noget andet, prøve at knytte de her forbindelser til det her menneskesyn, som er så vigtigt for os alle sammen. Og med de ord vil jeg sige jer alle sammen kæmpe tak. Jeg håber virkelig, at vi fortsætter dialogen, samtalen og samarbejdet om at få reddet den nordiske dannelsestradition, dannelsestænkning, dannelsespædagogik, et rummeligt og frit, frisindet og åndsfrit menneskesyn. God aften. Tak for nu.